Hej Dia, og også hej til din mor og far, Jasmina og Mehmet, hvis I hører med. Dia, jeg har set på det, du har lavet i din Robinsonade, og du skal have en tilbagemelding på, hvad jeg synes om dem, hvad jeg synes, du kan arbejde videre med, og hvad jeg synes, der er rigtig godt. En af de ting, jeg synes, der var flot af dig, Dia, det var, da du skulle lave dit mål for det her forløb, at du sagde, eller du satte dig det mål, at du ville godt gøre den her Robinsonade færdig. Det synes jeg var et flot mål, du satte dig. Hvis vi nu kigger på din indledning, så tænker jeg, du får med, hvem du er, at du havde en idé om, du gerne ville ud på en rejse. Det måtte du desværre ikke for mor og far. Men i stedet for, så tog du afsted sammen med din kammerat Siv. Han skulle nemlig til Afrika sammen med sin far. Og du fortæller også, at din mor og far ikke vidste noget. Hovsa. Så går du ned til, at du er kommet afsted, og så kommer der en storm, og skibet går ned. Og jeg tror, du bliver reddet af et træstykke. Og jeg tror, at det er det træstykke, der bærer dig ind i land. For her kommer der forlis og stranding. Du er nu nået hen til en ø, og du udforsker øen. Du går rundt og kigger. Du kommer hen til en hytte, hvor der er nogle knogler. Og jeg tænker, hvad er det for nogle knogler? Er det dyrknogler, eller kan du se, om det er menneskeknogler? Da der er inde i hytten, tror jeg, så kommer der også pludselig en mand. Ham bliver du bange for. Du løber i hvert fald væk. Og jeg tænker, hvad er det for en mand? Og hvorfor bliver du bange for ham? Det må du gerne skrive lidt mere om. Du skriver også om de første dage på øen, at du ville lave dig en hytte, og det tog lang tid, fordi det var svært at finde noget, du kunne bruge. Men du fandt dog en spand med en masse ting i. Og hvad var det for nogle ting, du fandt i den? Det må du gerne skrive. Så skriver du om livet på øen, at jeg tror, at du ikke bryder dig om at gå væk fra det sted, du er på, og at du blev bange for noget, og noget med, at de gik 5 frem og tilbage, og så pludselig kom der en, der hed Siv. Det var jo nok Siv, du har rejst ud med. Det er som om eller jeg kan se, det er det, at herop efter de første dage på øen, der er du jo egentlig godt med i din Robinsonade. Men så er det som om, du bliver afbrudt hernede, når du skal skrive om livet på øen. Var det pausen, hvor I skulle ud og spille fodbold, der gjorde det, at du ikke kunne koncentrere dig igen? Eller kom du måske til at blive ude for længe, så du ikke havde tid til at arbejde færdig med den? Jeg synes i hvert fald, det er lidt ærgerligt, at du slutter så pludselig her. Hvis vi går om og kigger på, hvordan Robinsonaden jo er bygget op, så kan du se, at du faktisk er sluttet lige her efter livet på øen. Du skal lige have skrevet noget mere omkring de farlige oplevelser, der er i en Robinsonade. Hvad er det, der kan ske ude på en øde ø? Hvorfor er det svært at være selv på en øde ø? Hvilke udfordringer er der? Er der vilde dyr? Er der slanger? Er der giftslanger, så du ikke kan gå ind i junglen og hente mad? Er der stejle skrænter, du er bange for at falde ned af? Kan du fare vild ude i skoven? Det skal du have ind under punkt 5, der hedder farlige oplevelser.
Og du skal have noget med om katastrofen, der jo sker. Brækker du dit ben, bliver du overfaldet. Du skriver, du er ved at dø, men hvorfor er du ved at dø? Og noget af det vigtige, du skal have med i din Robinsonade diar, det er redningen og afslutningen. Hvordan bliver du reddet? Har du gjort noget selv for at redde dig? Og hvem er det, der redder dig? Du er inde på, at Siv, han kommer igen efter alle de år, du har været på øen. Men bliver I to så reddet? Jeg vil gerne have, eller det skal du, i næste uge, der skal du arbejde igen med punkt 5, farlige oplevelser, punkt 6, katastrofen, og punkt 7, redningen og afslutningen. Men du har også god tid til at gøre det i næste uge. Og jeg vil give dig det råd, at du går rundt og kigger på de plancher, vi har sat op i klassen, da vi gennemgik en Robinsonade, for der kan du hente hjælp. Du kan også hente hjælp ved mig. Det sidste jeg lige vil gerne have, at du arbejder med, det er, at du skal sætte nogle punktummer. Du har nemlig nogle fine sætninger, og de sætninger, de skal sluttes med en punktum. Det har vi talt om, og jeg vil meget gerne sætte mig ned og hjælpe dig, så du kan komme godt i gang med at lave dine punktummer. Jeg kan jo se, du ved godt, hvor de er henne på tastaturet. Så det er det, du skal lave i næste uge. Men jeg synes, du er godt på vej til at opfylde dine mål for den her opgave, og det er rigtig flot, og jeg glæder mig til at se den, når den er helt færdig. Hej til mor og far igen. I er altid velkommen til at komme med hen i skolen, hvis I har tid, og I er også velkommen hen til at se, hvordan vi i klassen har gjort klar til, at vi kan lave den her, at Diar kan lave den her Robinsonade. Diar, vi ses i næste uge. Hej.